Fødekæden. Det lyder som noget, man lærte i folkeskolen eller en kedelig gymnasieklasse. Men i virkeligheden er det ret så praktisk. Fødekæden i søen. En fødekæde er en beskrivelse af, hvilke organismer, der spiser hinanden. Fødekæder og fødenet er ret så praktiske, så man kan finde ud af, om der er forurening eller lignende i søen. Her ser vi et simpelt eksempel på en fødekæde med lys og næringsstoffer, som bliver optaget af alger, der bliver spist af dyreplankton eller små fisk, som bliver spist af lidt større fisk, f.eks. en skalle, der til sidst bliver spist af en rovfisk. Det kunne være en gedde. Der findes to typer af fødekæder. En græsningsfødekæde og en nedbrydningsfødekæde. En nedbrydningsfødekæde er, når første led bliver nedbrudt af bakterier, svampe eller lignende. Her har vi nogle næringsstoffer. De bliver optaget af svampe eller bakterier. Når svampe og bakterierne har optaget dem, så skal fødekæden gå videre. De kunne fx blive spist af små fisk. Her kommer de små fisk og optager svampen. Her er et eksempel på en græsningsfødekæde. Her har vi nogle alger. Så kommer der en lille glad fisk og spiser af algerne. Men fødekæden skal gå videre, så der kommer en større fisk og spiser den lille fisk. Og sådan bliver det ved. Fødenet. Fødekæder er en meget forenklet udgave af fødenet, for der er selvfølgelig flere dyr, der spiser det samme, og der er også et dyr, der kan blive spist af flere. Næsten alle organismer er en del af en eller flere forskellige fødenet eller fødekæder. Hvis dyrene ikke var det, ville det være næsten umuligt at opretholde et stabilt liv i søen, da flere arter ville uddø. Forurening. En af de mest almindelige ting, der truer livet i søen, er forurening. Forurening kan komme fra landbrug, hvor der bruges sprøjtemidler og gødning med kemikalier i, som siver ud i søen eller kommer der til på anden vis. Forurening kan også komme fra mennesker, som smider affald i søerne. Dette affald tager lang tid at nedbryde. Forurening kan også komme, når folk skyller ud i toilettet. De giftige affaldsstoffer hober sig op i vævet på dyret. Det bliver så spist af det næste led i fødekæden. Så dermed får dyret stofferne ind i sit eget væv og kan ikke udskille dem, og sådan går fødekæden videre. Her er en lille glad fisk, som spises af en lidt større glad fisk. Så nu er der tungmetaller ind i den lille glade fisk. Så får den lille store glade fisk overført de tungmetaller i sig. Den skal bare så noget billede. Netop derfor vil der altid være mindst stoffer i den nederste del af fødekæden. Stofferne, der kan være tale om, er tungmetaller, kviksølv og fosfor. Fosfor er et næringsstof, som findes i blandt andet vaskepulver, plænegødning, spildevand og brød. Hvis vi skal fjerne fosforen fra fødekæden, skal vi enten grave det fosforholdige bundslamp om, eller neutralisere fosfor med aluminium. Dette var vores biologifremlæggelse. Tak fordi I lyttede.